Jeg er på dag 1, og jeg skal i gang med mit 60-dages vægttab. Og jeg har lige varet mig her til morges. Jeg vejer 92,8. Og jeg kunne godt tænke mig, i løbet af de næste 60 dage, jeg kommer ned og vejer omkring de her 82-84 kilo. Og den første opgave, som at der er ultimativt vigtigt at gøre, hvis man gerne vil have succes med et vægttab, det er ikke at regne sine kalorier ud eller lave et træningsprogram. Det første, man gør, det er at lave et commitment. Så nu er mit commitment til dig. Hvis jeg ikke klarer de her 60 dages vægttab, uafhængigt af, hvor meget jeg vejer, fordi jeg kan ikke styre, hvor meget jeg vejer. Jeg går efter at veje de her 82-84, så selvfølgelig skal jeg nok lade mig komme om 60 dage, og så er jeg vejer 90 kilo eller sådan noget. Men bare det, at jeg har gjort de her 60 dage, det er det vigtigste. Jeg har spist sundt, jeg har trænet, jeg har gjort, hvad jeg skal. Hvis jeg ikke klarer de her 60 dage, så giver jeg 10.000 til en hjemløs. Og så filmer jeg det, så giver jeg 10.000 til en hjemløs. Det er mit commitment til dig. Så jeg har en god grund til, hvorfor jeg skal holde de her 60 dage. Hvad er din commitment? Hvad gør du for, at du ikke bare springer over, hvor gider at laves, når det bliver lidt hårdt, og du har lyst til at is? Fordi man skal være i stand til at sige nej. Så din opgave i dag, som den eneste opgave i dag, hvis du har lyst til at join min 60-dages challenge her, det er og lave et commitment. Sig det til din far, mor, prøv at, jeg ved ikke om, hvor gammel du er, hvis du kunne bo hjemme, sig til din far og mor, du giver dem 5.000 eller 2.000, eller noget, hvad du nu ikke har råd til, for det skal ikke være noget, du har råd til, det skal være noget, du ikke har råd til, hvis du ikke klarer det her. Eller du tager opvasken hver eneste dag det næste år, det skal virkelig være en motivation. Og hvis du bor så med din mand, og du er en kvinde, så sig, prøv at, skat, jeg klar madlavning hver dag det næste halve år, hvis at det her ikke sker. Og hvis du er en mand, så sig til din kone, jamen jeg klarer måske toiletrengøring det næste år, hvis jeg ikke klarer de her 60 dage. Det skal være et commitment, der virkelig, virkelig får dig til at tænke dig om, når du skal spise den der is, eller spise et eller andet, eller ved, at du skal tage i byen, eller gøre et eller andet, som der ikke er en del af din plan. Så skal den her frygt, eller den her tanke, det her commitment, det skal virkelig vågne dig op og sige, okay, det er ikke det værd. Fordi hvis du gerne vil have succes med et vægttab, så skal der være noget, som der binder dig til og virkelig motiverer dig. Målet i sig selv, det er for de fleste personer ikke nok. Det der med, at vi tænker, jamen jeg vil gerne være fedt, fordi så man vil også gerne have en is, man vil også gerne i byen, man vil gerne mange ting. Så en commitment er nummer et ting, du gør, okay? Hvad der kunne være fedt, hvis du har lyst til at join det her, så skriv en kommentar ned under, hvad dit commitment er. Så kan vi måske inspirere de andre. Jeg skal nok starte dernede med at skrive, hvad mit commitment er. Som sagt, jeg donerer 10.000 kontant til en hjemløs, hvis jeg ikke klarer de her 60 dage. Jeg glæder mig til at høre, hvad dit commitment er. Skriv en kommentar ned under, hvad dit commitment er i løbet af de næste 60 dage, hvis du ikke klarer det her vægttab sammen med mig. Vi ses.